Hej vandmand, så blev det 2019, og jeg har trukket et kort for hver måned i 2019 til dig. Desuden så har du fået et tillægskort, altså et godt råd for den følgende måned. Og så slutter vi af, som vi plejer, med en krystal, du kan styrke dig på i 2019. Lad os komme i gang, for at det her det ikke skal blive en langtidsforestilling. Vi starter i januar måned. I januar måned der har du fået tre bæger. Tre bæger handler om en festlig begivenhed. Det handler om en kærlighedsoplevelse. Så der er altså noget, der spirer. Der er en ny begyndelse rent kærlighedsmæssigt. Og du bliver altså enormt stærk i forhold til at stole på din intuition og vide, hvilken retning du skal gå. Det første gode råd, det er hæv dine standarder. Så igen det her med, at i januar måned, der finder du altså ud af, hvad er du værd. Hvad er du værd? Og jo mere du finder ud af, hvor meget du er værd, jo mere åbner du for den her nye begyndelse, for vi har fuglen Fønix, der nærmest ligger på hendes hoved. Fuglen Fønix kommer altså med en ny begyndelse. Og vi har altså også påfuglefjerne hernede, og påfuglefjerne, de her øjne, handler altså om at se tingene klart og tydeligt. Februar måned går enormt stærkt. Der er fart over feltet, og du kan nærmest ikke få armene ned. Du skal være lidt opmærksom på den måde, du kommunikerer på, fordi når vi har svær, og det sådan er langragt, altså han peger sværet fremad, så kan man godt være lidt spydig, man kan godt være lidt hård over for sine omgivelser, og det kan være lidt svært at kommunikere med andre, fordi de har en tendens til at misforstå en, fordi det går lidt stærkt, og man måske er lidt stresset. Så jeg har også lyst til at sige til dig, men mit råd til dig er at sætte farten lidt ned i februar måned, for det er ligesom om tingene kommer til at gå rigtig stærkt. Det kommer til at flyve om ørerne på dig. Det gode råd, det er ukuelighed, løfter op over trængslerne. Så apropos det her med at have travlt, der kommer til virkelig at være fart over feltet i februar måned. Du vil have det rigtig godt med lige at trække stikket, mærke efter, hvordan du har det. Og slå koldt vand i blodet. Jeg vil endda også sige, at hvis du har nogle flekstider, så vil du altså have godt af at bruge dem i februar måned til lige at få en pause, så dine dage ikke bliver så lange, for ellers kan de altså godt gå hen og blive ekstra lange dine dage i februar måned. Marts måned kommer med en ny begyndelse, for du har fået døden, et af mine yndlingskort. Og døden kommer med en ny begyndelse, kommer med en transformation, så der kommer altså til at ske noget helt nyt. Du får ligesom lukket døren til det gamle og åbner døren til noget nyt. Og hvad hedder det? Det gode råd, det er lederskab. Så virkelig vær lederen i dit liv. Fører fløjlshandskerne på, skulle jeg til at sige. Sæt dig bag bilrattet og vælg, hvilken retning du vil gå. Fordi jo mere mindset du er, jo mere lederskab og kontrol har du over dit eget liv. April måned er 9 bæger. 9 bæger handler om at være i harmoni og i glæde. Det er det her med og føle sig forbundet, rent at være jordforbundet, være grounded og stadigvæk have balance i sit følelsesliv. Det her med, at man kan nyde tilværelsen, men du har altså også lås for at komme hertil. Og det her med, det er bare fedt. Hvad er det, du gerne vil fylde dit liv med? Hvad vil du gerne fylde i dine bæger? Hvad er det, du gerne vil have, dit liv skal rumme og containe? Det er det, du går i tænkeboks med, når du kommer til april måned. Det gode råd, det er selvtillid. Vær ikke bange for at flyve solo. Så måske finde ud af, hvad betyder det at flyde solo for dig? Fordi det handler rigtig meget om, at du skal tage kontrollen over dit eget liv, og det er dit liv. Det er dig, der fører an og bestemmer, hvilken retning du vil gå. Hun har den hvide kjole på, den hvide farve, den symboliserer nye begyndelser. Så der er virkelig noget nyt på tegnebrættet i det første kvartal af 2019. Så kommer vi til maj måned.
Maj måned handler igen om at træffe en beslutning, og for nogen vil det altså handle om en flytning, en fysisk flytning fra A til B. For andre der vil det handle om en rejse, der bliver planlagt, som først træder i kraft, når du kommer hen omkring september måned. Men der er altså noget beslutning, der skal tages omkring et skift, et flyt, et ryk. Det kan også for nogen handle om et nyt arbejde, en ny arbejdsrelation, en ny arbejdsforhold. Og det gode råd, det er op ad kulkælderen. Tag skridt mod positiv forandring, så igen det her med at tage styringen og kontrollen over dit eget liv, tag sværet i hånden og sig, nu er det mig, der leder, det er mig, der fører an, det er mig, der bestemmer, hvilken retning jeg vil gå. Så hvad er det for en retning, du gerne vil gå? Det er det, du virkelig gør dig klart i 2019. Så kommer vi til juni måned. Juni måned, det er tre stave. Tre stave handler om at være mindset. Du har kastet dit blik på noget herude i horisonten, og du gør alt, hvad du kan for at få det. Så for nogle handler det altså om, at du har kastet din kærlighed på en udkårende, og så gør du simpelthen alt for at sætte sejlet ind for at hive dem hjem. Det kan være en arbejdsprojekt, det kan være i forhold til et projekt, du har startet op, men det korte og lange det er, at du har altså fokus på noget, som du i den grad vil sejre med og vil lykkes med. Det gode råd det er at fylde med strømmen og lade tingene ske i naturlige under naturlige forhold. Så igen det her med, at du må ikke forcere det, fordi så går det i stykker. Du må ikke prøve for hårdt, fordi så falder det til jorden. Så igen det her med, lad tingene ske i et naturligt tempo, så vinder du altså mest. Stol på dig selv og din mavefornemmelse, fordi du har selv en fornemmelse af, om det går rigtig godt, eller om det kommer til at gå knap så godt. Når vi så kommer til juni, det er så juli måned, så er der altså en flytning på vej til dig. Og de seks svære handler altså om at rykke sig. Så måske du pakker sydfrugterne og tager på backpacking. Måske du vælger at sige dit job op for at arbejde for Læger Uden Grænser. Måske at du går ud af et længerevarende forhold, fordi at du simpelthen ikke kan mærke dig selv mere. Apropos det her med at tage kontrollen over dit liv. Så igen det her med, hvad det her kort kan betyde mange ting, for selvfølgelig sidder alle, der følger med derude, ikke og skal flytte rent fysisk, men det vil det altså betyde for mange af jer. Det gode råd, det er fest. Giv slip og have det sjovt. Så virkelig på med hvad hedder det, stiletterne, hvis du er kvinde, og voks i håret, hvis du er mand, og så simpelthen ud og vise verden din charme, fordi du er simpelthen ikke til at pløje ned af selvtillid. Og så kommer vi til august måned, og der har du et af de mest fantastiske kort, fordi du har 10 bæger. 10 bæger er glæde, harmoni, det er lykke. Det er det her med at være samlet i fællesskab. Det her med at mødes med familien, ligesom til juleaften, hvor hele familien samles. Så det her med også at være lykkelige, det her med at have det godt sammen. Så er du i et partnerskab, så det her simpelthen et af de mest perfekte forhold, du kan komme i. Er du single, så er der i den grad mulighed for at få det mest optimale forhold. Men det er virkelig, virkelig et af de mest positive kort, der findes inden for tarotten. Det gode råd, det er penge. En vej til overflod. Så der kommer altså også ekstra penge på kontoen, når du kommer til august måned. September måned, der har vi bærernes knægt. Bærernes knægt, han kommer med kreative idéer og løsninger. Han er altså også, det er også ham, som der tilbyder
sin kærlighed. Så sidder du derude og er single, så har du måske kastet din kærlighed på et projekt. Måske du har kastet din kærlighed på en person. Måske der er en udefrakommende, der har kastet sin kærlighed på dig. Men der er i hvert fald, hvad hedder det, amoriner i luften for september måned. Der er også konkurrence, opbrud. Hvad står der? Opbrud, mod og selvtillid. Så igen det her med stol på dig selv, og du rent faktisk vil lykkes. Månen træder igen i kraft, så stol på dig selv og din mavefornemmelse, så skal det nok gå rigtig fint. Så har vi oktober måned, det er Stavenes dronning. Stavenes dronning, hun er mindset, hun er, hvad hedder det, hun kæmper for det, hun tror på, og hun går hele vejen. Hun er ikke bange for autoriteter, hun er ikke bange for at blive fejet af vejen. Hun er en frontløber og en frontkæmper. Så du er i den grad klar til at smøre fløjlshandskerne op, skulle jeg til at sige, og gøre noget ved din situation. Så der er virkelig udvikling for dig i oktober måned. Det gode råd, det er ærkeenglen Gabriel, budbringer af kreativitet og håb. Endnu en gang kreativitet, der er på tegnebrættet. Så du skal virkelig være udfolde dig selv rent kreativt. Det er altså der, du kommer til at vinde allermest. November måned bliver altså lidt hårdt. Der er altså mange tanker omkring tilværelsen. Det er lidt svært at kommunikere. Det er ligesom om, at du føler dig jævnet med jorden, og du føler dig pløjet. Du har ikke rigtig nogen energi. Du ved ikke rigtig, hvordan du skal komme ud over, scenekanten, og ligesom få gjort noget ved tilstanden. Det er svært at komme ud af sengen om morgenen, og det hele, det føles bare ligegyldigt. Det gode, det er, når vi har 10 svær er en afslutning, så ved, at den her svære periode, som du er i, den er altså på vej til at ebbe ud mod det bedre. Det gode råd, det er, at du skal lære at give slip. Når du lærer at give slip, så føles det heller ikke så tungt længere. Så giv dig selv fri. Og det sidste kort december måned, det er mønternes knægt. Mønternes knægt kommer og tilbyder sit hjerte, sin stabilitet. Så muligvis er du uden arbejde, får du tilbudt arbejde i december måned. Det kan også være dit livs udkårende. Den her, når vi taler om mønternes knægt, hvis i forhold til en kærlighedsrelation, så vil vi rigtig gerne have et forhold med ham, fordi han har styr på finanserne, han har styr på sit bagland, han er til at stole på, han er til at regne med, han stikker ikke bare af, ligesom sværnes knægt vil gøre. Så han er altså pålidelig, og han er til at regne med. Er du allerede sat i et forhold, kan mønternes knægt være et symbol på, at der er nogen, der kommer og hjælper dig rent økonomisk. Det kan altså også være i forbindelse med en arbejde, så måske du får tilbudt et arbejde, måske du bliver tilbudt at komme over på en anden afdeling, eller måske du simpelthen får tilbudt en helt anden stilling i den koncern, du allerede er ansat i. Mulighederne er mange. Det gode råd, det er, at børn ved, at dine børn er beskyttet. Det sidste kort, du har fået, det er, hvilken krystal du kan styrke dig på her i i 2019, og du har fået en sugilit. Vedkend dig din guddommelige kraft. Skift din afhængighed af med at behage andre ud med selvsikkerhed og styrke. Apropos det her med at tage styringen over dit liv, det er den grad det, der er i fokus i 2019. Tak fordi du fulgte med. Tak fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Det betyder utrolig meget for mig. Jeg ønsker dig en helt igennem fantastisk 2019. Vi ses. Hej hej.